spiller ham først gang. Hey, Abstik, hey, tilbage! Tilbage, Musti, træk ind til ham, Musti. De skal ikke have lov til det der. En ryg! Musti! Afsted! Bare kør den, Huben. Første gang! Smid den ind, mand. Selvfølgelig, Huben. Samle op, Niller! Sig noget til Niller! Spil jer ud af det! Nu er det højre ben! Spil! Godt spillet videre. Det er dejligt at se. Også rigtig godt. Det er godt, du forsøger. Rigtig godt. Super, gutter. Stærk, Kasper. Også Niller. Flot. Super. Ja, det er godt. Folk, de har, så de ikke løber fra jer begge to. Bliv ved med at spille fodbold videre. Bliv ved med at spille hinanden. Ind i ham, Tejl. Stærk spille, gutter. Kan I se bevægelsen, gutter? Flot! Ja, kom igen. På plads, Alex. Ja, det er godt, du siger undskyld. Det er super. Rigtig godt. Kasper! Super! Og spil jer ud af det! Kom i vinkel! Nilla ud af skyggen! Nilla! Super! Kom næste! Musti, du skal trække længere ind.
Oscar! Det er lækkert, det der, mand! Kom, hjælp ham igen, vi kan ikke gå og nyde vores aflevering! Sådan, godt. Op til Rubo, spil med en anden! Det er godt flot spillet, drenge! God til at flytte meget, det er flot! Scorer vi? Ja. Ja! Det er et flot mål. Det er et flot mål, drenge. Det er kraftigt. Uban, prøv lige at høre, det er kraftigt flot, det du render rundt og laver. Oscar! Kan du se forskel på, Oscar, når vi spiller hurtigt rundt? Ikke? Der sker rigtig meget. Et to og tilbage. Kom videre på plads! Meget lyd på! Træk ind af, Musti, også i skråt. Aflægning! Hvor er aflægningen? Og hjælp ham igen, Uban. Musti ind og så skyde i tierne. Hold fast, Alex. Ah, det er flot, roligt. Kør den rundt. Sådan der. Nej, det går for småt. Alex, spil det sikre, Alex.
Hold til at spille rundt. Kom nu. Spiller rigtig godt ud. Kom, han skal muligheder for vinder! Kom nu, gutter! Helvede, I skal ligge der! På den rigtige side af ham, Bjørn!